Udvekslingen foregik på grænsen til Libanon, og den blev overvåget af blandt andre Røde Korsets udsendte Helge Kvam. Han fortæller, hvordan dagen er forløbet lidt senere. Den dag, der på alle måder er de modsatrettedes følelsesdag i Mellemøsten. Hizbollah gør klar til fest her til aften, først ved grænsen til Israel, senere i Beirut. De fejrer udleveringen af denne mand, Samir Khatar, den længst siddende libaneser i et israelsk fængsel. Helt anderledes er billedet i Israel, der tændes lys for at mindes de to døde soldater, der blev udleveret. For familien Goldwasser var det en mistet søn. I cannot understand what the Lebanese are so glad about and happy about. They sacrifice over 700 of the best warriors and all their economy, and what they get for what they did, they get a murderer, bloody murderer of 3.5 years old girl and her father. Udvekslingsaftalen har splittet israelerne, for det er ikke hvem som helst, de slipper ud fra fængslet. I 1979 angreb Samir Khatar, dengang 16 år, Israel med terror. En politimand blev dræbt, og en familiefar skudt for øjnene af sin lille datter, som senere også blev dræbt. Men i Libanon hyldes Khatar som en helt. 29 år fik han i fængsel, før en udveksling kom i stand, i dag ved grænsen til Libanon. Prisen for hans frigivelse var disse to sorte kister med to israelske soldater fra krigen i Libanon forrige år. Hizbollah fik ikke bare Khatar og fire andre, men også de jordiske rester af 200 faldne partisaner. Alligevel synes regnestykket ikke at gå op, for mens udvekslingen blev fejret i Libanon, havde israelerne tårer i øjnene. Steffen Jensen, man spørger sig selv, hvorfor gør Israel det her? Israel er et land, hvor man kræver, at koner og forældre sender deres ægtemænd og deres sønner i krig fra tid til anden. Og derfor er der i Israel et nationalt ethos, at man efterlader ikke nogen, om de er levende, sårede eller døde på fjendens side. Man gør alt, hvad man kan for at få dem hjem. Uanset hvor høj prisen måtte være. Måske var den for høj. Jeg vender tilbage til dig om et øjeblik, fordi nu skal vi direkte til Rosh Hanigra, der hvor grænseovergangen ligger, og hvor du står, Helge Kvam. Du er udsendt fra Internationalt Røde Kors, og det er jo Røde Kors, der ligesom har stået for den praktiske gennemførelse af denne her udveksling. Hvordan har det været at være vidne til? Det har været en meget stærk følelsespræget dag her. Jeg har været på den israelske side i et afspærret område, hvor mange af de mennesker, som har været her og har været på arbejde i dag, har været israelske soldater. For en time siden blev en af de to israelske soldater kørt ud herfra. Det var et meget, meget følelsesmæssigt øjeblik, fordi de soldater, som er her, det er jo mennesker, som nogle af dem har kendt dem personligt, og de har alle sammen skulle sige farvel til kolleger. Det har været en følelsesmæssigt meget stærk dag, og selvfølgelig for de familier, som til det sidste havde håbet, at de ville få deres familiemedlemmer hjem i live, der har det også været meget hårdt. Det eneste positive, man kan sige, det er, at familier på begge sider nu får mulighed for at begrave deres kære i henhold til den religion og de traditioner, de hver især har, og det er utrolig vigtigt for folk for at komme videre. Man må jo sige, at Israel og Hizbollah vil jo slet ikke have noget med hinanden at gøre. De vil ikke tale sammen. Har de haft en eller anden form for kontakt i dag, eller er alt gået igennem jer i Røde Kors? Der har været forhandlinger, som er gået igennem Tyskland også. Men vores rolle her, det er jo lige præcis at være det neutrale link imellem Israel og Hizbollah. Vi kan transportere fangerne og de døde igennem grænseområdet. Vi får dem på den ene side, og så overleverer vi dem på den anden side. Og det handler jo om, at vi er neutrale. Vi tager ikke stilling i konflikten, og vi kender begge parter, og de stoler på os. Sådan lød det fra Helge Kvam fra Internationalt Røde Kors, som altså befinder sig på grænsen til Libanon. Og lad os så tage nordpå til Libanons hovedstad Beirut, hvor du befinder dig, Lasse Ellegaard. Jeg går ud fra, at der er noget, som vil virke meget krænkende på israelerne i aften, nemlig folkefest i Libanon. Har jeg ikke ret i det? I høj grad. Det er sådan, at man kan bedst beskrive atmosfæren her, at da de fem fanger kørte over grænsen til Israel, nede ved til Libanon selvfølgelig, nede ved Nakura, så kunne man ikke høre, hvad man selv tænkte her i Beirut på grund af knaldfyrværkeri. Altså hele byen gik
fuldstændig i, op i raketter i, i kvarter. Og indtil da havde der været fuldstændig stille. Folk havde siddet limet til tv-skærmene for at følge forløbet, som har stået på siden i morges. Og nu er der så fest, især selvfølgelig i den sydlige del af Beirut, hvor shia-muslimerne holder til, og hvor Hizbollahs bastion befinder sig. Lasse, man må sige, at Hizbollah-militsen har vundet en utrolig stor sejr, også propagandamæssigt, med den aftale, der nu er blevet en realitet i dag. Hvordan udlægger Hizbollah-militsen det, der er foregået i dag? Altså, Hizbollah-militsen udlægger det som en stor sejr for Hizbollah, og dernæst for Libanon og libaneserne. Og libaneserne udlægger det som, at nu er Israel omsider kommet ned, skal vi sige, i øjenhøjde med dem, efter i 60 år at have været den overlegne militære part, den part, alle var bange for, den part, der altid vandt krigene osv. Pludselig er Israel med denne her fangeudveksling, som jo er de sidste libanesiske fanger i israelske fængsler, der kan man sige, at libaneserne føler, at Israel ligesom er skåret ned i naturlig størrelse. Og det er måske især den følelse, som gør, at også libaneserne uden for den shia-muslimske blok og uden for Hizbollahs blok, som jo ikke er hele Libanon, at også de er rimeligt begejstrede. Tak skal du have, Lasse Ellegaard. Steffen Jensen, vi hører fra Lasse Ellegaard i Beirut, at libaneserne nu nærmest synes, at Israel er blevet sådan nogen, man kan kæmpe mand til mand med. Har Israel ikke gjort sig utrolig sårbar med denne aktion? Jo, og det begyndte jo også med krigen i Libanon for 2 år siden, hvor lige pludselig at det viste sig, at Israel var ikke så usårlig, som man troede. Og nu, fordi man har udleveret så mange fanger til gengæld for 2 døde soldater, så har man også sat en pris på israelske soldaters hoved, hvad der formentlig er noget, der kommer tilbage og hævner sig senere. Hvordan? Vi ser allerede nede i Gazastriben, hvor Hamas også har taget en israelsk soldat som gidsel. Han er i live, ved vi. Der sidder de med deres regnemaskiner i øjeblikket og prøver på at kalkulere, hvor meget kan vi nu få fra ham. Og vi ved, at de allerede har krævet 400 levende palæstinensiske fanger fra israelske fængsler for en israelsk soldat. Og det betyder lige pludselig, at det bliver en god forretning for sådan nogle grupper at tage israelske soldater. Nu er det jo de israelske politikere, der i går i Knesset vedtog at gennemføre den her fangeudveksling. Men der sidder jo altså nogle israelske familier, der har ofre i familien. Ofre, som er foranledet af denne her terrorist blandt andet, der er blevet udvekslet i dag til Libanon. Hvordan kan politikerne overhovedet forsvare det over for de her israelske familier? Det er jo som jeg sagde før, det er jo simpelthen fordi, at Israel er et land, der gang på gang kræver nogle ofre i sin befolkning, og derfor ligesom også er nødt til at give et løfte om, at vi gør alt for at få vores folk hjem. På den anden side, så betyder det her utrolig meget. Jeg talte med nogle af mine venner i Israel på telefon tidligere, og de fortalte jo om, at den her mand, Samir Kantar, det han gjorde, var jo ikke bare en almindelig terroroperation. Han skød en familiefar foran øjnene på datteren, så tog han en 4-årig datter og smadrede hendes hoved. Inde i klædeskabet sad moren og gemte sig, og af frygt for, at han skulle opdage hende, så holdt hun sit mindre barn for munden og kom til at kvæle det mindre barn, og hun fik selvfølgelig sammenbrud. Og så ser israelerne i dag, efter denne forfærdelige historie, som er hans, i situationstegn, heltedåd, så ser de, at han bliver modtaget som en nationalhelt i Libanon. Det er sådan noget, der får israelerne til fuldstændig, og hvad skal man sige, gå af gurk. Og det fortsætter jo. Tak skal du have, Steffen Jensen. Vi følger udviklingen her i udsendelsen. Sætter vi punktum for denne her historiske dag i Mellemøsten. Vi fortsætter dækningen i nyhederne kl. 22. Her de øvrige overskrifter i 19-udsendelsen.